God og rigtig hjertelig velkommen til mit navn, det er Carsten Karmer. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fantastisk som min. Vi er tilbage igen i South Mountain Creamy Farm. Vi er tilbage igen med endnu et afsnit, og denne her gang her, der starter vi altså op på noget græs. Jeg har besluttet mig for, at vi starter på noget græs, og John han holder lige herinde i busken og gemmer sig. Det er mest fordi, der kommer også trafik, og jeg skulle lave min intro og alt muligt andet, og så i stedet for, at vi blokerer det hele, så holder han inde i busken. Jeg blev i går nat klokken 20 minutter i 12 færdig med at køre og weed på de her to marker her. Så nu er de blevet weedet. De er fuldt ud klar, og hvis du ser, så er der masser af græs. Alt det, der ligger heroppe i, det er jo oppe i skoven, og det tror jeg ikke rigtig, vi kan komme til. Der er også noget herovre, det kan vi ikke rigtig komme til. Så har vi vores egen lille mark hernede, som der også er græs i. Men jeg ved ikke lige, jeg tror vi venter lige lidt inden vi begynder med den, men den er sådan set faktisk også blevet fertilized. Vi lige fjerner det der plowing noget, så er den også blevet fertilized, fordi den kunne jeg også weed, så jeg kunne i teorien også godt køre hen og weed på mark nummer 42, hvis jeg skulle få lyst til det, men jeg tror lige vi springer over. Indtil videre så tror jeg at vi starter med lige prøve at se om ikke vi kan finde, altså alle de der steder hvor der er free grass, det er jo for eksempel op langs med her, så tror jeg der er noget her nede også. Men hvor kopieret der er dernede, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Jeg synes mere, at hvis der er free grass, så kunne vi jo godt lige prøve at kaste os over det. Men under alle omstændigheder. But anyways, vi har i hvert fald en stribe op her, der kan vi lige så godt starte med at få klippet. Vi skal godt begynde at få taget hul på noget af alt det her græsklipningsnoget, fordi vi kommer til at skal gøre det under alle omstændigheder. Og så kan godt være, at det her det ikke er specielt langt og alt muligt andet, men vi bliver desværre nødt til at få gang i det. Fordi hvis vi ikke får gang i det, så har vi bare ikke rigtig noget, og vi skal have lavet noget sejligt og alt muligt andet, andre ting og sager. Det er også lidt derfor, at vi gerne vil i gang nu. Lige lad være med at køre ind i vores mark herovre, det vil være rigtig fint. Og nu vi har kørt og weedet på den og alt muligt andet. Det er selvfølgelig ikke verdens længste græs, vi har også her. Men der er dog græs. Og jeg har sådan lidt har altså også ret, i hvert fald i den her sammenhæng her. Og så længe vi bare kan få fat på en lille bit smule græs til vores køer, eller sådan, så vi kan begynde måske at få lavet noget silage, og hvad det ikke bliver verdens største silage mængde vi får lavet os, men bare det vi får lavet et eller andet, tror jeg er ret godt. Bare det vi får lavet lidt. Fordi vi har absolut ingenting tilbage, der minder om silage, og det er lidt dyrt at blive ved med at købe silage til den, sådan op ved farmen deroppe. Vi kan godt nok købe sådan 8 silageballer, men de spiser jo rask væk også lige 8 om dagen. Så det er 15.000 hver dag, og så begynder vi lige pludselig ikke rigtig at tjene penge på vores køer længere, så derfor så bliver vi lige nødt til at klippe noget græs. Så vi tager lige lidt her langs med kanterne her, fordi vi har muligheden for det. Det kan godt være, at der er nogen af jer, der så tænker, at det er simpelthen for åndssvagt. Det er simpelthen for tåbeligt at sidde og køre og klippe sådan en bitte mængde græs. Det kan godt være. Men hvis det bare giver bare lige en lille bitte smule, så må vi se til, hvor meget vi eventuelt kan få ud af det, og så må vi se til, om det er noget, vi kan arbejde videre med sådan på det lange løb, eller bare sådan generelt. Sådan der, det er i hvert fald lige heroppe. Så må jeg lige se til, jeg tror måske, at vi kommer til at... Nu bliver de sikkert sure, fordi de får at vide, at det ikke er min mark. Ja, det ved jeg sådan set godt. Sådan der, vi ejer trods alt det her. Sådan der, så får vi lige lidt mere. Så må vi se, om ikke vi kan jagte lidt mere græs rundt omkring. Sådan alternativt må vi tage den der bagved klipperen, den der sidder bagpå, tager den af. Så i stedet for, og så bare køre med den, der sidder foran, og så køre med opsamleren lige bagefter. Fordi så kan vi vel få det hele med op samtidig med. Så må vi ud og klippe nogle græskanter rundt langs med vejen og sådan nogle ting. Så det kan vi også godt klare. Bare vi får lidt græs. Det er sådan set det, der er selve hovedformålet i dag. Det er at få bundet os noget græs til vores, så vi kan få lavet noget sejligt her henover. Det kommer alligevel også til at tage nogle dage, inden at det ligesom bliver til sejligt.
Men jo hurtigere vi får det her fixet, jo hurtigere kan vi også få det compacted og alle de der ting der, så vi har noget. Og så når vi så begynder at få de to store marker klar, så er vi også ved at være der. Med hensyn til at køre weed, det er vældig, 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 vældig fint. Men jeg vil så også sige, at jeg måske heller ikke det, der er absolut det allerbedste. Hvis vi lige samler den her op, så kan vi lige bakke ring her. Så kan vi jo bare tage den her. Så kunne man jo køre rundt og køre sådan her langs med vejkanterne. Så kan vi lige tage lidt her også. Lige udenom træet. Uden at køre ind på marken. Og så kan vi samle alt det her op. Åh, nu kommer vi også til at tage skiltet. Så kører vi bare videre. Så skal vi fat på den rigtige. Den der, og så den her, så kan du lige køre herover. Jeg har nemlig også sat den lille fævesen klar her til lige, og den kunne godt lige køre tæt lidt, så vi ikke skulle køre alt for mange gange oven i hinanden. Den har stadigvæk de her små babyhjul på, men det tænker jeg, det er okay. Det er okay, det kunne være meget værre. Det vi vil lige trykke på X, og der, ja. Det giver måske ikke sådan vanvittigt meget, men som sagt, vi skal altså i gang med det, og vi kan lige så godt, nu har vi ikke rigtig mere sådan markhejs, vi kan køre og lave. Jo, vi har lige en enkelt mark, vi kan køre weed på her efterfølgende, men så er vi stort set også i mål med vores marker, så er det, så er vi over i at kunne koncentrere os om vores køer. Vi kan eventuelt lige bruge lidt tid på at komme i gang med at få fældet nogle træer, så vi kan tjene lidt flere kontanter nu her også, og sådan nogle ting, så er det. Det var selvfølgelig også mulighed for ligesom at kompensere for de der køer, eller for det mangel på græs, som vi har. Men jeg tænker, vi kan lige så godt prøve at se til jer, om det giver noget, om det giver et eller andet. Om det ikke bare giver, bare lige lidt. Altså, bare en lille bit smule. Og så vil jeg jo godt sige, jeg sagde det også i min Cantabrina Infinity video her den anden dag, at vi er røget over 100 abonnenter på Gas & Karma. Det er jo for helt vildt fantastisk fedt, at vi er så mange nu. Det var jo noget, som man går og håber på, men måske ikke sådan rigtig sådan umiddelbart altid lige går og tror på, at det kan lade sig gøre. Men nu er det altså lykkedes at komme op på 100 abonnenter på Gas & Karma. Jeg er vildt glad. Jeg synes, det er så super, super, super fedt. Så alle dem, der har trykket på abonner-knappen, mange tak. Jeg synes, det er ovenud fedt, at de har givet dig at trykke på den der knap, der sådan så, at vi er kommet op på at blive 100. Jeg synes, det er super, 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 super fedt. Det ser ud som om, at vi har vist fået taget det mest af det med. Ah, der er lige noget herovre. Der er lige en tur tilbage igen. Det koster ikke så meget det her. Den her, den kan snilt trække den. Så det er okay. Det er okay. Så skal vi lige have fundet vores collector-wagon, og så skal vi have det dumpet over. Jeg tror ikke, at vi får... Det er i hvert fald ikke sådan, så vi får flere tusind liter ud af det. Men bare det, vi kommer i gang med at få lavet noget, så tænker jeg, det er ret positivt. Vi selvfølgelig godt have gået og ventet på, at det blev lidt længere, men nu kan vi måske eventuelt nå at klippe det 2-3 gange, inden at høstsæsonen eller græssæsonen den ligesom er over. Så er det jo okay. Det er jo heller ikke fertilized eller noget som helst, så det er jo free grass. Så argumentationen for, at man skal gøre det ene eller andet, det, jeg ved det ikke helt. Det er måske lidt fjollet, men sådan er det en gang imellem. Vi skal også have noget at putte på de afsnit, ellers kommer jeg bare til at gå 6 afsnit med at fælde træer. Det er måske heller ikke sindssygt spændende, hvis jeg skal være helt ærlig. Selvom det er meget skægt at køre for træer. Jeg skal i hvert fald finde på en eller anden måde eller løsning, hvorpå at vi får fældet de der træer, fordi vi skal godt nok meget op i... det er godt nok... Altså, det er jo vildt kuperet derop, så... så kan vi trykke på B, og så kan vi trykke på
X, og så kan vi lige vende dig omkring her. Oh, det var lige før, det var gået galt, men det gik lige. Du kan lige komme med mig her, så kan du parkere her. Sådan, så skal vi lige over fat på dig herovre. Løbe, løbe, løbe. Au. Hvor er den drejet? Lidt sløjhed på tasteren. Så kommer der det her, hvor vi bliver nødt til at smide den af hele op. Kan vi så samle den op igen, eller hvad? Ikke rigtigt. Det finder vi lige en løsning på. Vi har heldigvis både det ene og det andet herovre, så vi kan godt få den løftet op. Det skal ikke være det, der skal... Det skal ikke være nogen forhindring i hvert fald. Jeg har vores lille... vores collector wagon her. Oh, sorry. Altså stadigvæk en lille smule forkølelse. Jeg beklager meget, hvis jeg hoster en gang imellem. Jeg kan ikke rigtig slippe af med det igen. Det er lidt noget møg. For at sige det pænt. Jeg tvivler på, at vi får den her fyldt helt op. I hvert fald ikke her i første omgang. Men så er det altid noget. Det er derfor, vi tager den der på foran. Fordi så kan vi bæbse, når vi er færdige her, så kan vi køre rundt, og så kan vi klippe græsset rundt omkring alle mulige sjove steder. Og så får vi forhåbentlig, som minimum, bare lige en vognfuld. Så vi kommer til at skal jagte lidt græs i dag. Sådan lige umiddelbart. Så gode råd med hensyn til at finde free grass her på det her kort. De modtages med fin hånd. Ellers så tager vi bare og kører rundt og klipper kanterne langs med vejen og vælter vejskilten og sådan ting især. Det her, det kommer ikke til at give nær nok i forhold til vores øer på nogen måde. Desværre kan jeg se. En gang en halv fyldt op endnu, så... Vi skal tage det her. Der var nok nogen, der har sat det træ lige midt i det hele. Jeg håber, vi kan komme igennem her. Satser vi på. Og så mærker vi det i hvert fald lige om lidt. Så kører ned langs med den her. I hvert fald klippet rundt om vores marker, der bliver pænt nydeligt her rundt omkring, eller noget. Jeg ved ikke om, hvordan man skal betegne det, og jeg er måske også lidt i tvivl om, vi kommer lidt for tæt på vores mark, der vi skulle allerhelst ikke køre klip i vores kære canola mark herinde ved siden af.
gør vi det alligevel. Fordi der er nogen, der har sat en lygtepæl i midt det hele, og et træ, det kan de heller ikke være bekendt. Det får nu orden. Det vil lige... Wow, der var også en lygtepæl. Husk at kigge op, Kaskrabber, du sidder og kigger på træerne. Tror ikke, der kommer nogen. Vi kører. Der er sådan nogle høje buske, der er her. Og der er mange buske. Ja. Nærmer sig da, at vi har en hel vogn fuld af græs her. Nej, jeg tror ikke, vi kan klippe det her græs her. Ja. Ja. Jeg vil sandsynligvis heller klippe det her. Og jo, her kan vi godt lige køre klip. Super. Det er måske ikke så meget. Men vi er da 75% fyldt op nu her. Så har vi også gjort sådan lidt en samfundsting. Vi har gjort noget for vores community. Vi har lige taget græskanterne her. Og sådan nogle ting. Så jeg ved faktisk ikke, om det er noget landmænd. De kører rundt og gør sådan også. Eller om man bare har udliciteret alt det til park og vej. Og så tænker man, det må I skulle styre. For det gider jeg ikke være en del af. Eller om de rent faktisk også har til opgave at køre og klippe rundt langs med deres marker. Eller sådan noget af den stil. Eller om de kører og klipper mellem deres marker. Eller hvad de gør. Kunne man jo godt have den tænke, at de gjorde. Jeg ved ikke, om de også kører og jagter free grass, eller om de okay, åbenbart så kopierer sig, når man er svært ved at komme op her. Må man bare se. Eller om man ikke har sådan har behov for at køre og jagte gratis græs. Det har man nok ikke. Jeg har nok kalkuleret med, at man har 109 køer, de skal have så og så meget at spise, så derfor så bliver vi nødt til at gøre sådan og sådan her, for at få det til at fungere. Og det er, men altså, hvis vi bare kan få fyldt den her op, det tænker jeg, det er okay, så er vi i hvert fald kommet, så er vi i hvert fald kommet i gang, så må vi altid finde ud af, om vi skal, så må vi håbe på, at det der er græs, der det snart bare bliver bare lige en kende længere, så vi kan nå at få klippet det i hvert fald her meget snart. Og så skal vi finde et eller andet, og så skal vi finde en metode, sådan, så vi kan få fertilized de der græsmarker, også bare lige en lille bitte smule, fordi at, så vi kan komme derop af. Jeg har på fornemmelsen af, at den store græsmark derovre, jeg har på fornemmelsen af, at den kommer til at give rigtig godt i forhold til det her med græs. Jeg skal være helt ærlig. Jeg tror, der får vi en anseelig mængde. Kan vi ikke kunne vente her? Jo, det kunne vi godt lige. Altså, vi kan få den fyldt. Hvis vi bare kan få den fyldt helt op, det vil være rigtig fint. Alternativt så kommer vi til at skal skippe nogle dage her på South Creamy Farm. Fordi det der kommer til at ske nu her, det er jo at vi kommer til, jeg skal have den her mark herinde, den skal jeg lige have, den skal jeg lige have weeded også. Og når den så er weeded, så er der jo faktisk ikke rigtig mere, vi kan komme efter. Så der er der nogle enkelte steder, hvor vi trænger til at få fertilized lige en ekstra omgang.
Så må I komme med, når vi gør det. Men ellers så tror jeg, at den kommer til at stå og vente på, at vi bliver færdige. Vores græsmarker bliver færdige vokset, sådan så at vi er sikre på, at vi får så meget som overhovedet muligt ud af det. Og nu begynder den at sige sjove lyde, så er den ved at være fyldt helt op. Der er ved 34.000 liter, at den er helt fyldt op. Sådan, så er der ikke plads til mere. Godt sluk dig. Vi kan godt kunne dig. Sådan, så skal vi så til bare, der var 34.000 liter. Det kan alligevel godt tage lidt tid, inden vi når for fyldt det der over og fuldstændig op med græs. Men nu har vi i hvert fald fået startet på det. Hvis I har nogle gode idéer til, hvor vi eventuelt kan finde free grass. Altså, jeg har, det gør jo ikke så meget, at det ikke er fuldt ud fertilized. Men det tager jo altså lidt lang tid at få fyldt sådan en vogn fuld herop, og det er det. Jeg tænker, at det her, det er en af metoderne, vi kan gøre det på. Og så har vi vores græsmarker, når de ligesom begynder at blive klar. Det bliver åbenbart ikke helt så populært at køre klip ind med nabomarkerne her. De synes, at vi skulle holde os af deres gratis græs. Så det lader vi da være med at køre klip i. Det skal vi da ikke høre noget for. Det skal vi nok holde nallerne af. Nu skal jeg lige se til, der er en af dem har jeg været i gang med at fylde, bare lige en lille bitte smule. Jeg tror, det er den her. Det fyldte ikke ret meget. Jeg ved, hvor meget der kan rent faktisk kan være inde i den her. Der kan nok være en del. Jeg skal være helt ærlig. Nå. Hvor kan vi eventuelt finde mere græs hen? We are hunting free grass. Det er som om, der er noget op langs med her. Og vi skal lige folde den ud først. Okay, så gør vi da det. Der var også lidt her. Det er ikke meget, der er derinde lige i fronten af, hvor køerne de er. De har knasket det meste af sig i sig. Det kunne den ikke lide, det der. Og mega ujævnt. Det er svært at se, men skal nu med det. Sådan der. Ja. Se en bjælle her. Ikke helt færdigt, de der træer, der. De har sådan nogle grene, der strider ned, som stopper vores køretøj. Det gør jo, at det jo hjælper, bliver en lille smule sværere at køre og klippe græs. Og tror jeg, hvis ikke rigtigt, vi kan hamstre mere her rundt omkring med vores marker. Jeg skal være helt ærlig. Der var lige 4.000 liter mere. Det har også ret. Det her, det kører vi lige ned og dropper af også, og så kan vi lige kompakte det, og så må man lige se til, om vi gider at fermente det.
omstændigheder, så har der i hvert fald været... Det kunne være, at vi lige skulle overveje det. For vi har trods alt en del uld til at stå. Og 5.410, jeg tror da nok lige, vi skal afsted med vores uld. Vi skal have solgt vores uld. Go, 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 go! Den er ikke ind over markedet, så vi kværker det hele. Ja, okay. Så sælger vi vores uld, så kan vi godt vente en lille smule. Så er alt det her med at køre og lave... så er det her jo spildt. Nå. Så har jeg lige siddet og brugt en hel masse af jeres tid til absolut ingen verdens nyt, fordi at nu kommer der uldsalg i stedet for, og så har vi ligesom gående, så kan vi tage os alle... Så kan vi godt komme til at købe os nogle silage bales i stedet for. Så det tænker jeg, at det kører vi ned og får fikset. Lige så snart vi har fået tømt de her 4.000 liter her af også. Lad os på, at vi kan køre op over det her. Vel at mærke uden og EG. Løfter vi den der lidt. Allerhelst gerne undgå at... køre på vores egen afgrøder. Kunne man godt, kunne man ikke? Og det tror jeg godt, man kan lide. Det kan være, hvis godt lige. Vi er fat på den rigtige. Det er den, der er kontrol i. Bum. Og så var der lige 4.000 liter mere til jer. Bum. I. Bum, bum. Vi skal bare lige finde ud af, hvor vi har gjort af vores lastbil. Vi skal stadigvæk bruge dig. Den kan godt stå der. Jeg tror faktisk allerede, det står der. Vi skal køre mange ture nu. Men nu har vi fået startet på at få fyldt den der ene der op. Så tænker jeg, så har vi jo allerede, så er vi godt på vej, Jeg citerer, om jeg skal have reset den der, eller så skal vi lige finde en alternativ måde at få den der op at stå på. Det kan vi godt løse. Du ved, hvor jeg har sat min truck hen. Den holder op i skoven garanteret. Lige tilbage over hen. Den er anden dims, der er hele herovre. Jeg håber, I godt kan lide at køre i traktor. Eller godt kan lide at køre rundt og rundt og rundt, og ingenting, der er sådan sker en hel masse ting ved. Jeg tror nok, det er... Jo, den var lige der. Jeg ved godt, det er en balefork, men... jeg kan ikke se en... Der var den. Jeg synes alligevel, det er imponerende, hvis man kan sidde herinde og så se, hvor den er henne. Jeg ved ikke, om det er det her udsyn her, man har, når man ligesom ligger og kører i sådan en her... Eller man bare ved, eller man rent faktisk bare knaller ind i den, og så der var den, og så trykker man på, der fat på, eller der står en og vinker af en, eller sådan et eller andet. Sådan som siger, nu er du der, hold, og så skal jeg sætte den fast. Men jeg kan godt nok ikke se noget som helst, jeg kan ikke engang, altså, hvor er den henad nu? Det er kun fordi, jeg har de der tal, der er nede til at stå, at jeg ved, okay, den er cirka 44 cm over jorden, og den er en 6 graders vinkel. Det er sådan set det eneste, jeg har og kan gå efter. Og har man også sådan nogle tal i virkeligheden? Det ved jeg ikke om, man. Det håber jeg lidt, fordi jeg synes godt nok, det er svært at se, når man kører her. Hvor er den der henne af i forhold til det, man er ved at køre ind i? Godt. Så du holder der. Så gør vi lige sådan her, fordi vi skal have fundet vores lastbil. Den var her. Så skal du af med den der. Og så skal du tændes for. Kører vi. Og så kørte han bare, så satte han på det. Det var den rette vej. Super. Så er det så bare lige med, hvor henad vi har gjort af den der vogn der. Den står... Wow. Hvad skete der lige for dig der? Hvor er du så elendig til at dreje? Er der et eller andet?
Jeg synes, den kører vildt underligt. Jeg kan slet ikke styre den. Det er altså ikke, fordi jeg synes, jeg kører for stærkt. Nå, den er hernede et eller andet sted. Den var lige der. Ja, jeg kommer sige, at jeg ikke styr på, hvor mine stumper er henne. Selvom det nogle gange bliver væk fra mig, så har jeg altid et eller andet svag idé om, hvor jeg eventuelt har smidt det sidst. Selvom det godt nok har været mega længe siden, vi sidst har kørt rundt med den her. Sådan, afsted med os. Kan vi komme over vejen her? Kommer der nogen? Njet. Vi racer. Og så skal vi lige have den der ned, og så skal vi lige... Det var i hvert fald ikke rundballer og... Let's, og så X. Så er den klar. Og så spørger jeg selv, hvorfor er det, du ikke bare bakker hen, og så tager ting? Jamen, det er fordi, at vi har jo en palle herinde, som der ikke er færdig. Derfor så bliver vi lige nødt til at fange den. Hvis vi vel og mærket kan. Op til 10.400. Der er 200 i sådan, eller 2.000 liter i sådan en her. Nu bliver vi rige. Ja. Kommer i hvert fald til at tjene gode penge. Jeg tænker, vores får kommer til at tjene sig selv hjem igen nu. Jeg synes også, at fårene, altså det kan godt være, at man skal have en vis anseelig mængde for, at det ligesom begynder at løbe op, ikke? Altså, de laver jo trods alt, hvis der er, mener det er 84, man skal bruge for at få et bur om dagen, og 168 for at få to burer. Så vi laver lige øjeblikket sådan et halvt bur måske om dagen, eller sådan noget den stil. Cirka, hvis vi får 5.000 per styk for dem, så er det alligevel det er alligevel ret lækkert. Altså de har på 6 dage lavet 5 uger og 1.168 i den der, så de er alligevel banken den her vej her. Det vil i hvert fald være rigtig fint. Vi kunne. Fik den i hvert fald ud. Åh, når nogen har sat en vandtank. Nå, hvad er det der for en kejl, der har sat en vandtank der, hvor jeg skal ligge og bakke omkring? Så skal vi lige have den der lidt længere ned, og sådan der. Stadigvæk lidt længere ned. Sådan der, så fik vi den. Og nu står den der forhåbentlig stadigvæk det samme sted, så den ikke begynder at lave et nyt ur med uld. Det kunne jo så eventuelt også bare tage den med. Meget var det, der var. Det var... Vi tager den med. Så kunne vi jo godt bare bakke ind, men jeg troede ikke, der var så meget i den. Sådan. Så går I bare i gang igen. Jeg synes faktisk også, det var lidt fæsen af jer, at nu er der godt nok 116 får, men da der var 112, der er ikke det eneste en af jer, der har skrevet et navn til min får.
Så de hedder bare for 1-116. Jeg synes måske, I er lidt nære i med deres navn. Godt. Hvis vi skal sælge uld. Hvor skal vi så køre hen af? Det var lidt for langt. Hvor skal vi så køre hen af? Så skal vi køre helt herned. Okay. Det var meget heldigt, at jeg ikke bare kørte ud, og så drejer til venstre, ligesom vi plejer at gøre. Vi skal faktisk køre til. Og ja, jeg tror faktisk ikke, vi har været nede i den her ende her nu. Nå, det bliver meget godt. Så skal vi den her vej. Den holder stille, der kommer ikke nogen. I venter, så er der ikke flere, der går over vejen, fordi nu kører jeg. Vanvittigt mange mennesker, der skal være hernede ved mig. Der er hernede ved min bondegård. Men det er altid noget, hvis at... det er så også lidt fest, at man ikke får noget ud af det der... gårdbutik, der er derovre ved siden af. Det er ikke fordi, man tjener penge på den i hvert fald. Kunne man jo godt... Kunne de jo godt lige tage og kaste efter sig. Når vi så også sidder med, hvad hedder det... det her South Mountain Creamy Farm... Jeg har ikke rigtig set noget omkring, at de er ved at gøre arbejde videre med kortet med hensyn til en opdatering eller sådan et eller andet andet i den stil. Men det kunne være rigtig rart, hvis at, vi snart kunne få åbnet op for nogle af alle de andre ting og sager, der er her på kortet. Bare for at se, hvad er eventuelt mulighederne, og så må vi altid finde ud af, om vi skal have proppet nogle flere penge ind i det her på et eller andet måde, som gør, at vi ikke er så afhængige af seasons. Alternativt, så må vi jo låne os nogle kontanter på et eller andet tidspunkt. Jeg tror nemlig, alt det, der er hegnet ind herinde, ikke? Altså det er jo skov, alt det, der er derinde. Jeg ved ikke, om det er, fordi det er mega ujævnt, eller fordi de sidder og arbejder på det, eller om det bare ikke rigtig hører med til kortet. Men det virker sådan en lille bitte smule, som om, at de har været nødt til at haste det igennem. Fordi at lige pludselig så var Farming Simulator 19 der, og alt muligt andet. Nu skal jeg lige have et overblik over, hvor det er, at vi skal hen af. Vi skal den her vej, okay. Ja, hernede, der har vi byen, men der har sikkert også mega mange mennesker her rundt omkring. Hvor vi kommer til at vælte en skraldespand. Hvad? Sådan, så sælger vi vores uld her. Ja. Kan vi jo selv lige godt komme til at køre op og hente os et par enkelt sejletsballer eller to. Tror jeg. Ja. Vent på, hvor meget vi rent faktisk får ud af det. $60,545 eller 45 penge solgte vi lige uld for. Det var mega nice. Altså, så skal man ikke komme og sige, at det ikke godt kan betale sig at have for, hvis man kan sælge det til dem. Nu ved jeg så godt, at vi spiller med det på seasons og alt muligt andet, så man ikke har en konstant uldproduktion. Men det der, det var mega nice. Dejligt, dejligt, dejligt. Det gør i hvert fald, at nu kan vi køre sådan en lille tur op til shoppen, og så kan vi hente os en omgang silage bales. Jeg håber, vi kan køre den her vej. Jeg håber ikke, vi møder noget trafik. Fordi det her, det er godt nok verdens mindste vej. Ellers var noget i den stil. Den er i hvert fald ikke ret stor. Og det er heller ikke, fordi jeg sådan synes, at vi får fundet en bitte bro her også. Ja.
Jeg synes, at jeg sidder en lille smule højt op i den her lastbil. Det kan godt være, det er bare mig. Men en nydelig lille... Hvad hedder sådan noget? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Skovsti. Asfalteret skovsti. Og herinde, der har vi jo den der skov. Jeg har været ved at løbe lidt rundt ind i den skov, og har fundet ud af, at den er lige så ujævn som alle de andre skove. Så det giver ikke nogen mening at flytte vores skovfældingsoperation herned. Man har måske lidt mere fred herhen langs med kanten. Det kan godt være, at man måske kan, men jeg skal have fundet en eller anden metode eller løsning til, hvordan vi eventuelt får arbejdet med det der skovværk der. I det at køre rundt med prognesen derop, det bliver måske også en lille smule tricky, men det kan lade sig gøre. Men det er så mere med, hvordan vi får samlet alle de der træstammer op igen. Jeg har sådan en idé om, at jeg måske eventuelt laver et kæmpe, altså laver et hul eller sådan noget, og så triller vi dem derned i. Jeg vil lige have et kort, og har en idé om, hvor det er, vi skal hen af. Vi skal den der vej. Og så vil vi lige køre op og kigge, hvad er det der. Vi kører lige op og kigger ad, hvad det der. Ja, altså det der mudderstil, der var derovre. Det er lidt en omvej, men nu kører vi lige en tur. Nu er vi ude at race, jo, så kan vi lige så godt lige gøre det. Men, det er jo ikke fordi, og så alle de der steder, hvor det sådan bare giver sådan, der er dejligt fladt, der står så de der mega nederen træer. Det her så den der bike. Ja, det er jo sådan set noget af det mest jævne, der overhovedet er. Hvor er vi skulle overveje at flytte vores træproduktion herned? Fordi her, der tror jeg faktisk, vi kan komme rundt med både det ene og det andet og det tredje. Det kan godt være, at mountainbikerne de bliver en lille bit smule træt af det, men det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Det kan jeg ikke tage mig af. Hvis det er det bedste sted ligesom at komme i gang med at fælde træer, så er det måske det, vi skal overveje at gøre umiddelbart. Tror jeg måske lige vi skal overveje en ekstra gang. Det kan godt være at vi skal flytte vores træfældningsoperation herned. For jeg har masser af træer, og så kan vi gå i gang med det. Fordi det der med at begynde at køre op i skoven op, der tror jeg vi skal have lidt ekstra tålmodighed på nogle ting. Så Kajsum Karma har, eller jeg har sådan relativt meget tålmodighed, men det behøves altså heller ikke at være mega mega besværligt jo. Det skal godt være sådan til, at det er sådan til at overleve og til at komme igennem med og alt muligt andet. Men det kan godt være, at vi skal overveje at køre det hele her ned i stedet for. Og også lidt herovre på den anden side herovre, som vi måske havde lidt nemmere ved at komme til. Det kan godt være, at det vi lige skulle overveje, altså den her strip, der står nede langs her, det kunne også godt være, at det vi lige skulle overveje i stedet for. Jeg tror, det er lidt nemmere at komme til i hvert fald. Ah. Og nu henter vi lige en omgang silage bales op, fordi så er vi i hvert fald sikre på, at vi lige kan give vores køer en omgang powerfood her de næste par dage også, og så satser vi lidt på, at alt det der er græs, der er det snart ved at være færdigt med at vokse, så vi kan få en anseelig mængde ud af det i stedet for, end det vi havde i forvejen. Men jeg tror faktisk også, at vi vil slutte den her, fordi det er sådan set lidt bare lidt det samme igen og igen og igen. Så derfor så håber jeg naturligvis, at I har nydt det her afsnit der så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap over på, der starter på den her på. Og hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som I har siddet og set i dag, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I bare godt kunne lide det, I så i dag, så kan I vise det. Jeg kan I vise det super nemt. Jeg bare spide videoen og have et like. Indtil næste gang kan I passe rigtig, rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kajsum Karma. Vi ses det meget mere Farming Simulator 2017. Ja, og South Mountain Creamy Farm.